Moderne dieselmotorer er udstyret med et dieselpartikelfilter, også kaldet DPF. Dieselpartikelfiltre filtrerer sodpartikler fra, der opstår i en dieselmotor under forbrændingsprocessen. For at sikre, at disse sodpartikler brændes op, er nogle dieselkøretøjer udstyret med en særlig væske, der udmåles af et internt doseringssystem. Hver gang tanken på et køretøj fyldes, sendes der et signal til motorsystemet. Det analyserer så mængden af brændstof i tanken og sender et signal til en særlig beholder. Beholderen sidder bag brændstoftanken og er fyldt med et særligt tilsætningsstof. Motorstyringssystemet beregner nøjagtigt den korrekte mængde tilsætningsstof, der skal tilføjes. Dette sprøjtes så ind i brændstoftanken og blandes med brændstoffet. JLM DPF Refill Fluid kan bruges i de fleste køretøjer, der er udstyret med en beholder for dieseltilsætningsstoffet og virker som en medicin, da det finder vej til alle de steder, hvor der er brug for det. JLM Diesel DPF Refill Fluid er velegnet til anvendelse i en bred vifte af mærker og modeller, bygget i år 2000 og senere, og kan bruges som et universelt alternativ for alle kendte originale reservedelsnumre af de pågældende producenter. Flere oplysninger fås på vores websted eller ved at kontakte den regionale specialist. Brugen af den universelle JLM DPF Refill Fuel betyder, at du kan bruge det samme produkt i køretøjer, uanset mærke. JLM DPF Refill Fuel fås i beholdere på 1 liter. Biler, der er udstyret med en tank til tilsætningsstoffer eller en beholderpose, kan let tankes op, hvis de er udstyret med JLM DPF Refill Kit. Pakken kan genbruges flere gange. Hvor kan man få den? Oplysninger om udsalgssteder findes på vores websted jlmlubricants.com.